Hej alle sammen. I slutningen af uge 7, om ikke ret længe, der har vi en festival i Esbjerg. Endnu en festival, ja. Det er Esbjerg Jazz Festival, og det er fra den 12. til den 15. februar. Og hvis I går ind på jazzbjerg.dk, så kan I læse alt om det og se, hvilke mange fantastiske koncerter vi kan præsentere. Men som noget nyt, det er 5. gang, vi laver festival, men som noget nyt, der laver vi en opvarmningskoncert allerede fredag den 6. i anden. Den kan I læse om også ind på den her side. Det er min egen kvartet. Nu klikker jeg lige på den her. Så kan I se, den består af nogle af de musikere, som I også kan komme til at høre på festivalen. Og jeg vil fortælle lidt om, hvad der sker på festivalen, og vi vil spille noget musik inspireret af den fantastiske saxofonist Paul Desmond, som I kan høre lidt i baggrunden. Håber vi ses!